vil gerne være kompetencecenter i cybersecurity for NATO. Under DK Syds konference Bright Digital Future forleden på Steinberg og Altic Hotel i Sønderborg, oplevede de 100 deltagere markante budskaber fra veloplagte indlægsholdere. Heriblandt fra Jørgen Mads Clausen, tidligere CEO og Chairman Emeritus fra Danfoss, der fremlagde for et nyt forskningscenter ved Syddansk Universitet i Sønderborg inden for cybersikkerhed og forsvarsteknologi. Hvad er så det? Vi er så inspireret af forsvarsforliget og alt sådan noget, gået i gang med at prøve at ansøge forsvaret om en ny uddannelse på universitetet derovre i cybersikkerhed. Og det vil vi gerne selvfølgelig have støtte til. Og det er tanken at få det embeddet i det Institut for Industrielt Software, som vi lige har startet op derovre. Og det særlige med vores forslag, det er, at vi har haft møder med Microsoft, Google og Hewlett Packard Enterprise, og de er alle med på at understøtte vores ansøgning. Og det tror jeg nok er ret unikt, og det er jo dem, der er i virkeligheden kan komme med alt software, der skal beskyttes. De vil gerne medvirke til praktikantforløb i virksomheder eller hos dem, så vi kan få uddannet unge mennesker, der virkelig er skrappe til det her. Og jeg har været ude med, og vi har fået alle de store danske IT-virksomheder, eller ikke IT-virksomheder, alle de store danske virksomheder, altså ikke alle, men mange store virksomheder, de er med på det. For eksempel Nordlys her i dag, de er helt med på det her. Og Ørsted også, der som har samfundskritisk infrastruktur. Og de har i forvejen sådan et hvad skal man sige, møder sammen, så de taler om de her ting. Og så har Bitmas Clausens Fond givet tilsagn om at støtte op om det, såvel som Sønderborg Kommune og Byrådet er helt med på det her nu. Så også Region Syddanmark og så selvfølgelig også SDU, de er helt med på det her. Og det vil vi altså gerne have i gang så hurtigt som muligt. Vi har et møde med forsvarsministeren om 14 dage, og så må vi så se, hvad der så sker. Men det, vi gerne vil undervise i, det er for eksempel, og det er kun nogle, hvad skal man sige, udplukket nogle stikord, det er machine learning for cybersecurity og cybersecurity for machine learning systems. Software engineering of secure and safe systems, og det er quantum computing resistant cryptography og advanced analytics for cybersecurity og wargaming og combat modeling for cyber physical infrastructures. Så altså, og der er mange flere ting, så det rækker ret vidt, og vi vil gerne være kompetencecenter i cybersecurity for NATO her. Og jeg mener faktisk, at vi har en anden trumf i baghånden, og det er, at vi er ved at prøve at gøde jorden for på den anden side af grænsen, om ikke os tyskerne vil være med. Og nogle af jer ved sikkert, når I står nede ved Kollon, så kan I se over på den anden side, der er sådan en kæmpe bygning over på ved Myrvik, lige ved siden af Flensborg. Det er sådan en CIA-skole, hvor der kommer 2-3.000 studerende hvert år. Og jeg ved ikke, hvad de alt lærer, men det er sådan noget med spionage og blå briller. Det er den ene. Det er så Bundesregeringen, så det er noget med Berlin. Så det skal vi. Det tager nok lidt længere tid. Men vi har også rakt ud til Slesvig-Holstens regering. Og deres politistyrke, som de selv styrer, de vil også gerne være med i det her. Og det kan København jo ikke sådan lige kopiere. Fordi vi bliver ikke alene om det her. Der er DTU, Aalborg og Aarhus, de vil også gerne have penge. Men det her, det bliver ægte privat offentligt partnerskab. Og også med både med regionen og med universitetet. Og
Så det kommer ud i det civile, og det kommer ud med private, altså rigtige mennesker. Jørgen Mads Clausen, da vi stod herom, eller da du stod her og holdt oplæg for forsamlingen her på konferencen lige for et øjeblik siden, der løftede du sløret for nogle meget spændende visioner, der involverer universitetet her om bagved. Vil du ikke lige prøve at fortælle, hvad er det, det handler om? Ja, nu skal vi jo have et forsvarsforlig, og så har vi tænkt på, at det ville jo være fantastisk, hvis vi kunne få en uddannelse i cyber security her i Sønderborg. Vi har jo netop oprettet på Syddansk Universitet i Sønderborg et institut for industrielt software, og det ville være helt oplagt og så indlejre i det en cyber security uddannelse, hvor vi uddanner unge mennesker, som er interesseret i sådan noget. Og det kan også godt være, at det er bare en del af et større studium. Men det kunne også være færdige studier, og vores ambitioner er faktisk, at vi skulle gerne have en uddannelse, som virkelig er i topklasse, og som kan være kompetencecenter for NATO. Der er jo mange ombud. Der er flere universiteter, der ligger forskellige steder i landet. Hvorfor er Sønderborg lige det rigtige sted? Jamen, det er det, fordi vi har et softwareinstitut. Vi kan gå i gang med det samme, og vi har allieret os med Google, Microsoft og Hewlett-Packard Enterprise. Det er jo dem, der laver sådan noget sikkerhedssoftware i forvejen. Og det ville være altid, hvis de kunne komme med nogle foredragsholdere, eller måske kunne nogle af de studerende blive praktikanter hos de der store IT-koncerner. Så vi virkelig får nogen, der er skarpe på det her punkt, fordi vi oplever jo hver dag, at der er nogen, der bliver hacket og sådan noget. Og det er hele tiden noget nyt, ikke? Altså, vi andre kan knap følge med. Det er nogle store navne, du nævner. Google, Hewlett-Packard, forskellige virksomheder her. Hvordan er det lykkedes at få dem med ombord? Jamen, det er fordi, vi har kontaktet dem. Og jamen, de synes, at det var en god idé. Og så prøver vi også at få tyskerne med på den anden side. Det er ikke sådan noget, der lige sker, når man knipser i fingrene. Så der må vi nok vente lidt på, men jeg kan ikke se andet, at de har da det samme problem, og der i øvrigt så ligger der en Bundeswehrskole i Flensborg, jeg plejer at kalde den sådan en CIA-skole, hvor der går flere tusinde elever forbi hvert år, som bliver undervist, og det er elever fra hele Tyskland. Vi kunne da slå pjalterne sammen og så lave noget her, der virkelig siger spar to til alt. Hvor langt er I med planerne? Altså, er det noget, der du tror kommer til at ske? Eller, hvad skal der til for at tage det sidste stykke? Vi har selvfølgelig tænkt over tingene, og vi har haft eksperter ind over at foreslå, hvad der skal ske. Men det kommer jo selvfølgelig an på, om vi nu får lov til at gå videre, eller skridtet videre med og bringe det ud til livet. Vi har lærerkræfter her. Vi kunne gå i gang efter sommerferien, hvis det skulle være. Selvfølgelig skal vi jo også tænke på cybertrusler. Som sagt, så står der, det er 66% exposed to ransomware within the last year, og alle firmaer. Danfoss blev forsøgt hacket 60.000 gange sidste år, og ingen slap igennem.